Vi hælder ørkenen sønder, og vi er stolte af det. Ja. Jeg har fået tredje stik. Og jeg råbte, nu skal du have pige. Hvordan i alverden gjorde de det? Det er meget nemt. Jeg har taget et lynkursus. Jeg sætter min fest lidt på sned. Du er. Og håber, I vil lege med. For selv. Nok er det tæller! Frivillige indgåede aftaler om fisse-fisse, og på ingen måde nedladende omtaler den marokkanske hovedbeklædning fest-fest. Sådan skal det lyde!